Den lille hjælper, fortilstyrer, det er måske ikke helt noget nyt i branchen, i hvert fald i nogen steder. Folk kender den, men den kommer så til sin mere berettelse af de næste år, hvor vi starter op og skal stå for salg af det i Norden. Det er den her lille, specielle bitte sort dims, som vi har monteret her på en skinne, og se på billedet her. Det gør det betydeligt nemmere, når man skal køre sit fortil på. Så kører man vulsten eller teltet igennem her, og så er det sådan i princippet lige før en mand kan køre teltet på, fordi den styrer, hvis jeg kan holde rammen her, jeg skal lige have noget, hvor jeg kan, så holder den simpelthen funktionen på teltet. Og hvis man har prøvet før, så går teltet tit fast. Det kræver, at man lige åbner skinnen 5 cm op over, man gjorde før. Men så har du en lille smart ting, og til en lille overkommelig pris, vil jeg så sige også. Den lille hjælper. Rigtig smart.